Daniel, velkommen tilbage til Marshall. Tak. Prøv at sætte lidt ord på turen i dag. Jamen, jeg synes, det var en mega fin tur. Lidt forsigtig. Også fordi jeg blev nødt til lige at pejle mig lidt ind på, hvor vi er henne. Der kan ikke gå på fuld risiko endnu. Han ventede rigtig godt. Næsten for meget. Så han blev næsten lidt bag mig i galoppen. Og det er lige lidt nyt, så det skal jeg lige have leget lidt med og få ham til at trække lidt mere. Det gør han normalt rigtig godt. Så tror jeg ikke på, at det er noget problem. Og det retter lige stille, og så selvfølgelig skal jeg ikke få fejl i etterne. Det er sådan en dyr ting. Men jeg tænker, et eller andet sted var det en rigtig god debut igen. Internationalt efter så kort tid, så føles det bare fedt at ride på ham. For han er bare en kammerat, og jeg elsker at ride på ham. Og det har altid gjort, han har aldrig skuffet mig. Så fedt, og så bare ride i boksen igen. Fedt. Ja, jeg skulle til at sige, hvordan var det at ride op i midten på ham igen? Det var fedt. Det har aldrig virkelig troet, jeg skulle igen. Så det var en gave. Hvad jeg havde tog på ham, er en gave. Ja. Tillykke med det. Tak.